vind 0-1 nederlag her til aften i Gentofte mod HIK. Kæmpe skuffelse for os alle. Hvorfor er det, det går, som det gør? Jamen altså, vi var ikke gode nok til at få skabt det, vi gerne ville skabe. Vi var simpelthen ikke skarpe nok i vores fase 2 og fase 3-spil. Og det er i hvert fald noget, vi skal hjem og dygtiggøre os på. Du foretager en dobbeltindskiftning efter kort tid i første halvleg. Hvad var det et udtryk for? Jamen, jeg kunne have skiftet nogle andre end de spillere også, men det var et udtryk for, at vi skulle være mere skarpe, at vi skulle være skarpere i vores boldomgang, at vi skulle være skarpe i vores defensive omstillinger. Og derfor skiftede jeg, så det var egentlig for at give et wake-up call til spillerne. Vi kommer lige inden fra omklædningsrummet, hvor stemningen er meget, meget trykket, for at sige det mildt. Absolut intet er jo afgjort endnu, der venter fortsat mange kampe. Hvad bliver den konkrete opgave nu frem mod næste weekends kamp på Blue Water Arena mod BK Frem? Jamen, det bliver helt klart at få os ud over stepperne i den kamp, og vi skal spille et skarpere pasningsspil. Vi skal være bedre på bolden. Vi skal også være skarpere i de her defensive omstillinger. Så der er flere facetter af spillet, vi skal have gjort os dygtigere på. Og det starter vi allerede i morgen, hvor vi har inddraget fridagen, og så kører vi på, og vi skal nok være klar til næste weekend mod Frem.